Sing it with me, car wash. Sing it with the feeling now, car wash, yeah. Så er camperen blevet vasket. Hold da magle. 60 euro. Så får den lige lagt forsejling af hele svineriet. Altså, jeg får lige lave en lille video om de ting, som vi har gået og lavet med vores autocamper. Først vil jeg lige vise en lille ting hernede. Der er det altid nemt at kan se, hvor man skal komme af med sit kravvasser. Vi har sat Goodrich AT All-Terrain dæk på. Ja, mere fordi jeg synes, det ser sejt ud, og så er man fri for at ligge og skifte til sommer, vinter, jul. Ydermere har jeg fået sat propper over julenødtrækkerne. Det er også bare lige sådan lidt lige, tror jeg. Skærmkanter, både for og bag. Herhen. Et lille ekstra spejl, er der sat på. Den traditionelle tagrende til Troma-fyret er også monteret. Ydermere har vi monteret vindafviser. Arne at køre med. Så er der sat bullbar på med 2 LED-projektører. Og heromme bag i bilen har jeg fået lavet en kasse, hvor jeg har forskellige ting til vand og strøm og grill og sådan nogle ting. Og så har jeg fået monteret sådan nogle cargo, nogen til at spænde det hele fast med skinner, ja det vil. Inde i førerkabinen har jeg fået monteret en Alpine radio med navigation og Apple CarPlay. Vi har lidt tv op med en lille soundbar. En anden ting, der er monteret, ser vi herinde. Det er luftaffjering bagi. Så her. Luk. Følger op. Individuelt. Begge to. Så har vi købt sådan noget sædeaftræk at sætte på. Det er egentlig bare for at beskytte sæderne, hvis man ser og sveder lidt, mens man kører. Ydermere har vi sat en LED-lys op mellem førerkabinen og brodelen. Og det er faktisk rigtig lækkert. Det er med, den kan dæmpes. Så det er lidt lækkert. Som mobilholder har jeg sådan en Brodit, tror jeg den hedder. Og den sidder bare rigtig godt fast. Den blev lige snappet ind under luftdysen der. Og så
så sidder den faktisk rigtig godt. Og så har jeg lavet USB derinde, så jeg lige har en lille USB-kabel, jeg kan sætte i telefonen, så den kan lade. Jeg har også skiftet de originale lamper ud, der sad i, med nogle, hvor der både er USB, og så er der blåt og hvidt lys i den. Det er faktisk lidt dejligt. Det er en dejlig nem måde at få USB hen ved sengen, hvis man skal lade. Det samme har jeg sat i hen ved bordet hen foran. Det næste, jeg går og pynser for at få lavet, det er udluftning herinde fra toilettet af. Der er en, der hedder sådan et system, der hedder SOC, tror jeg det hedder. Det kunne jeg godt tænke mig at få sat på, så det er nok noget det næste. Og så vil jeg gerne have en Max-fan her den vis sat i deroppe. Så det er noget det næste. Og ydermere så går jeg og spekulerer på, om jeg skal have udvendige gasudtag sat på. Men det må vi se, hvad det bliver til. Jeg så faktisk lige en anden campervan, der også kom, og han havde fået sat ekstra baklys på. Noget LED-baklys nede på anhængertrækket lige indenunder. Det kunne faktisk måske også være en mulighed. Så den vil jeg lige have set på. Men som alting koster penge. Og så det må vi lige se, om vi kan få finansministeren til at godkende. Men ellers begynder den at blive, som jeg godt kan lide det. Så det er fedt. Ydermere har jeg lige fået monteret frontkamera på den også, som passer sammen med min Alpine Radio. Det er et Alpine frontkamera. Men som alting er, så når man monterer sådan noget, så går der jo selvfølgelig koks i de bagerste kameraer. Så nu bliver vi nødt til at have sat et Alpine kamera i heroppe også, for at det kan, for mit bakkamera også kan virke. Så der må jeg lige på Amazon og finde sådan